Uden Ekstrabladet. Godt. Inden vi nu går i kødet på jeres parforhold, så skal jeg lige sige, at I skal vende stille på at komme her de næste 10 uger. Godt. Og det er jo altså 1200 per gang. Og Jens, har du de 12.000 med? Værsgo. Tak skal du have. Godt. Og så skal jeg lige høre, hvad er jeres problem? Ja, det er vores sexliv, som... går helt i stå. Godt. Nu skal vi høre. Kom her. Nu taler I om det, og så ses vi igen om en lille uges tid. Skal vi sige det? Godt! Find dig i Ekstrabladet, eller find dig i hvad som helst. Internet. Få det noget nemmere. Vi kan ikke løse alle dine problemer, men med den nye Clearasil Face and Body Wash kan vi hjælpe dig med uren hud både på kroppen og i ansigtet. Rengør huden i dybden og bekæmper bakterier. Clearasil. We do clear skin. Aber was ist denn das? Das ist ein Postbote, ein dänischer Postbote. Und das war der Start. Dicht an dicht liegen die Fahrer. Der Postbote bleibt weit zurück. Nein, er holt auf, er überholt. Und unser dänischer Postbote ist Sieger. Mann, oh Mann, diese Dänen. Husk at 2 Panodil-tab optages dobbelt så hurtigt som 2 almindelige Panodil-tabletter. Den første 4D-film i Danmark. Tag 3D-brillerne på og få den sejeste oplevelse med Lego Racers. Prøv også den nye og lynhurtige rutsjebane Extreme Racers, hvis du tør. Vi ses. I Legoland. Jesper Bank eller Magnus Holmberg, Lars Linder eller Michael Røstberg, Stefan Ram eller Mats Johansson. 32 mænd har offret 2 år af deres liv og givet alt for at blive de 16, som skal sejle Victory Challenge. 16 klasser, 16 individualister, som skal fungere som en enhed, hvis man skal nå alene frem og tage America's Cup. Hvem kommer til at stå på startlinjen? Hvem kommer ud på bænken? Følg Victory Challenge frem mod America's Cup her på 3+.